Vi gør det jo for det meste til en leg. Det skal være sjovt at køre på cykel med. Fællesskabet, farten, friheden på cyklen. Det er fordi jeg synes, det er fedt. Det er sjovt at få noget fart. På grund af at Jules Fingaard han vandt Tour de France, det var lidt derfor jeg startede til cykling. Det er jo vores primære fokus, simpelthen at det skal være sjovt at køre cykel. Så skal man bare få nogle venskaber og køre og snakke med nogen om noget at køre på vejene. Og så bliver man gode venner med dem. Det var specielt at komme i gang, men det var meget fedt, for at have været en masse venlige mennesker. Hvis man cykler mod nogen, de andre har det hårdt, og så man lige træder lidt ekstra, og så de ikke kan mere. Det er lidt sjovt. Når vi er herude, så kører vi radiobiler, vi kører spurter. Så lige nu spiller vi stikbold på cykler. Vi laver stafetter, og så øver vi også at køre i 8-taller, hvordan man skal have benene op og sådan noget. Vi spiller dødbold nu i stedet for. At man også lærer noget teknik, og hvordan er det at køre sammen med andre, og hvordan er det at køre med andre, når man kører hurtigt. Alle kan gå til cykling. Og hvis man ikke kan finde ud af at cykle, så kan man lære at cykle, og hvis man ikke har en cykel, så har vi en cykel, man kan låne. Drenge og piger, vi har alle her, og alle er velkomne i en cykelklub. Jeg synes virkelig, det skal starte. Det er rigtig godt. Jeg synes, det er virkelig sjovt.